Skipper! Nej! Klokken er altså kun 10, du. Nå. Lige for. Vagn, kom lige her ind altså! Hvad, babe? Hvad i alverden var det, Vagn? Hvad for noget? Altså, den musikvideo, vi lige så. Ja, det var altså en, jeg fik lavet sidste uge. For den, der rigtig var nummer 1, den var der jo gået bondsalat i. Og ja, så var det jo, du råbte, der skulle noget på. Men Vagn, man kan da ikke bare sætte en musikvideo på med sig selv. Næh, men så var der jo ikke nogen, der var blevet nummer 1. Nej, det er du vel ret i. Nå, så er det altså Vagn, som er denne uges nummer 1. Tillykke med det! Ja, tak, tillykke! Hvad er det, du har lavet? Det går altså vældig, vældig stærkt. I showbiz nu om dagen. Det var alt for den uges top 3. Vi ses i næste uge. Over til søde Jakob.